det er plantet en ren mark, så der kan vi stadigvæk nå at renholde rundt omkring. Det er første gang, jeg har taget her. De andre steder. Hvor ofte skal det gøres? Ja, i princippet burde vi gøre det en gang nu her i vækstsæsonen, altså en gang hver tredje uge eller hvad nu. Det var fandme effektivt det der. Ja, det er det der sådan, og det er det, der lige vil vise, fordi at vi snakker meget om det der med, hvor meget maskine skal vi have. Og lige til det her, der tager det cirka, altså vi kan have pauser noget til, tager det måske en time per bælt. Så det er en halv dag herude. Også et godt argument for at købe en ny maskine. Som ikke er så dyr, kan man sige. Fordi det er jo alternativet, det er jo, jeg sidder og kigger på, hvad han bag en traktor, som kan gå ind og gøre rent. Ja. Og der vil jeg sige, der er det måske sådan, det er lige sådan på grænsen til, hvor det begynder at blive sådan, det bliver tungt arbejdsmæssigt at gå en hel dag, eller gå de 3 timer. Men det er meget nemmere for mig at smække den der bag i bilen, og så køre herud, end at skulle have, nu har jeg været ude i slagteklipperen. Hen fra Gerdage, og det er meget, meget mere tungt. Så det der igen, det der med, især i den måde setup vi har, hvor vi primært tager altså skovlandbrug, så er det meget hele tiden sådan logistik af maskiner også, og os, der skal ud og renholde. Så det er før, de skulle have sådan en? Ja, det er godt, at de skal over af misundeligt over. Det kan selvfølgelig skal have en sandwich. Men så det er egentlig indtil videre det, vi gør med kastanjerne her, og det kommer vi også, når vi lige har fjernet noget græsset derovre, kommer vi også til at holde dem, der holder jorden rent, der kommer vi også til at bruge det her. Der skal lige siges, at til den her mark skal du have 8 batterier. Okay. Fordi der bruger cirka 2 batterier på en række, og så er det træls at ikke lige nå det sidste, fordi man ikke har det. Men i forhold til at have noget bag en traktor og slæbe det rundt, så synes jeg, det fungerer faktisk ret godt. Ja. Men det må ikke være meget større? Nej. Inden at du så skal vi til at have noget, en traktor. Især også, hvis vi kommer til at have noget andet indimellem, så giver det mening at tage en traktor. Så det er sådan lige på grænsen til, hvor jeg